Vi taler om motivationskrise i skolen og på ungdomsuddannelser. Til daglig kæmper mange undervisere med at motivere elever, og mange elever kæmper med at koble sig på skolens læringsprojekt. Nu sender Aarhus Kommune 9. klasses elever på Camp BU, Fagboost i 5 dage. Målet er, at de kan få et fagligt løft, så de kan få adgang til en ungdomsuddannelse. Vores forskning viser, at motivation ikke er forudsætning for, at eleverne lærer noget i skolen, som ellers ofte er den måde, vi taler om motivation på, men faktisk kan ses som et resultat af det, der foregår i skolen, af mødet mellem eleverne og den klasserumskultur, de er en del af. Matematikken, den forstår jeg ikke. Alt det her med plus og minus og alt sådan noget. Jeg forstår ikke lige sådan, hvordan man kan gøre det. Jeg rækker ikke hånden op, jeg snakker ikke, fordi jeg er bange for at sige noget forkert. Vi har jo med en gruppe elever at gøre, som er i farezonen for ikke at bestå dansk og matematik-eksamen til sommer. Det er 9. klasses elever. Og typisk så er det i deres motiverede ansøgning, eller den de skriver til os om, hvorfor de skal på camp, der figurerer det her motivation rigtig meget og rigtig ofte. Kan du prøve at fortælle mig, hvorfor du kommer her? Fordi jeg godt vil blive bedre, og jeg godt vil noget i min fremtid, og jeg vil gøre alt for at blive bedre og nå mit mål. Så hvad er dit mål? Det er at komme ind på gymnasiet helt klart og sådan der, og blive til noget stort altså. Jeg kom her mest fordi, at jeg gerne vil være bedre til dansk og matematik, og bare sådan, altså, være lidt mere, jeg vil ikke være bange for at række hånden op i timerne. Campen var kun 5 dage, så der arbejdes på at få en fællesskabsfølelse og et trygt miljø allerede fra dag 1. Mette Ples arbejder på Center for Ungdomsforskning og forsker i unges lyst til læring. Problemet er, at vi ser en gruppe børn, som er stået helt af skolen, og det er børn, vi tit taler om som umotiveret eller disengageret i skolen. Men vores forskning viser, at de her børn er faktisk motiveret. De er bare tit måske motiveret for nogle andre ting, end det skolen og de voksne forventer af dem. Og derfor er der behov for en helt ny måde at tænke og tale om motivation. Jeg er helt i matematik. Jeg er lige den bedste til det, så jeg tror, jeg har droppet det meget. Goddag alle sammen, og velkommen til Camp BU Fagboost. Vi er virkelig glade for at se jer. Så mange dejlige smil allerede. Mit navn er Nikolaj, og jeg glæder mig rigtig meget til at lære jer alle sammen bedre at kende. Det bliver nogle gode dage. Nu har du læst lidt. Der har været dejlig ro. Hvad er der sket? Den, der startede med at fortælle, det var den, der startede med at fortælle før os. Dine arme hviler på din lår. Og du sørger for at vise, at du lytter med at smile og have øjenkontakt. Den handler om Knud og William, og så siger faren så, at du har dræbt mine piger og så videre, og så drengens skyld. Og så gik Anna i bad, at den pigen der natteren. Og så siger hun til... Det er ret spændende. Du skal lige vise mig med håndsoprækning. Føler du, at du er blevet bedre til at stå og præsentere noget? Hvis du er enig, så op med lappen. Giv en krammer, og så kommer jeg rundt og sender jer til frokost lige om lidt. Vil I godt hente mad? Ja! Velbekomme. Ja! Så får vi nogle high fives. Der er brug for en ny måde at forstå motivation på. Når vi taler om motivation, så taler vi ofte om det i ental, som noget enkelte elever har meget af eller for lidt af. Så det er altså tit noget, vi knytter til individer og til enkelte personer eller til bestemte grupper i skolesystemet. Og tit noget, når vi taler om elever, der mangler motivation. Men i vores forståelse, der taler vi om motivation som noget, der opstår kontekstuelt, og som motivation er ikke bare, det er noget, der skabes og bliver til løbende og kan forandre sig. Og på den måde, så er motivation også noget, man kan arbejde med som lærer og som skole, for at skabe motiverende læringsmiljøer, der kan rumme og ramme en større gruppe elever. Velkommen til. Tak. Tidligere der blev Morten, Christine og jeg præsenteret som dem, der skal hjælpe jer.
støtte jer i forhold til matematik, og det er jo fuldstændig rigtigt. Vi har 5 dage foran os, hvor vi kommer til at kunne arbejde med matematik. Så har vi prøvet at sætte sådan nogle lidt mindre mål op her for hver dag. Og nedenunder her hvert mål, der er plads til, at I kan skrive jeres navn. Hvis I nu mener, at I på et tidspunkt i løbet af den her time, vi har sammen, synes, nu kan jeg egentlig godt trække flercifrede tal fra hinanden. Så kan det sagtens være, at vi lige siger, hey, fint, du går lige op og skriver dit navn på her. Så I kommer altså hele tiden til ligesom at kunne se jeres udvikling hernede. I den almindelige folkeskole, når vi er derhjemme, der er der ikke ligesom sådan et bestemt mål. Der kan du ligesom sådan selv vælge, hvad du egentlig gerne vil lære, og hvad du ikke vil lære. Men her der er der nogle faste mål, som du skal følge og sådan noget der, og det er jo super fedt at så se ens eget navn stå op på de her mål. Så det synes jeg er en rigtig, rigtig god måde at arbejde på. Hvis ikke man kan se sine mål, så kan det være svært at nå dem. Så derfor lige om lidt, så får du mulighed for at gå herop og skrive dit mål på. Hvis du forventer, at du når det mål her, så skal du også arbejde for det. Succes, det er ikke bare noget, man får. Succes, det er noget, man tager. Det er noget, man gør. Det er super vigtigt, at du får skrevet dit navn på her. Hvorfor? Så fordi, at du skal kunne se dit mål. Du skal kunne se grunden til, at du er her. Vi skal nok hjælpe dig. Vi skal nok støtte dig. Vi er rigtig mange voksne, der hjælper dig på vejen mod dit mål. Er I klar til at gøre det? Lad mig lige høre en gang. Er I klar til at gøre det? Ja, tak. Sådan skal det lyde. Motivation er ikke noget, vi kan se. Så tolker vi på elevernes handlinger og kategoriserer dem som motiveret eller ikke motiveret. Men i vores forståelse er alle elever motiveret for noget, men ikke nødvendigvis for det, som skolen og lærerne forventer. De kan være motiveret for mange ting, og det, der umiddelbart kan fremstå som umotiveret, kan måske være motiveret af et ønske om ikke at fremstå dum eller skjule, at man ikke forstår det, der foregår i matematik og dansk. Hvis du sætter dig herovre, Natalie. Sådan. Tak, de damer. Du har nogle værdier, og du har nogle handlinger. Prøv lige at klappe dem sammen. De her værdier og de her handlinger, de skal helst stemme fuldstændig overens. Hvis uddannelse er vigtig for dig, hvorfor pokker gør du så ikke dit bedste i skolen? Jeg trækker mig tilbage, fordi at jeg føler, at de er bedre end mig. Okay. 2 klap for det. Ja. Hvis man spørger om noget, og de andre synes, det er et dumt spørgsmål, så begynder de at grine og sige til dig, hvordan kan du ikke forstå det? Så vil man føle sig lidt udenfor mindre, så man lader bare være med at gøre det. Så man kan være bange for at blive til grin? Ja, lige bare. Ja, 2 klap for det. Vi bider jo særlig mærke i, at der er nogen, der er rigtig bange for at fejle. Der er nogen, der virkelig måske har nogle lederlag med sig i rygsækken, som gør, at de er bange for at træde ud i læringszonen. Der, hvor al læring den sker, det bliver tolket som at være ikke motiverende. Fordi du kommer til at sidde og gemme dig, eller sidde og putte dig. Måske kommer du endda til at sidde og pjatte og fjolle, fordi det er nemmere. Så det handler også for os om at få skabt et læringsrum, hvor det er okay at fejle. Kom. Skal I alle med? Hov! Hvad står der her? Der giver du din skuldermark en high five og siger kom, og så går vi herop i firkanten herop. Nu læser jeg nogle udsagn op her. Og hvis du tænker, det der, det er jeg fuldstændig tryg ved, så bliver du inde i komfortzonen. Hvis du tænker, det er sådan lige lidt grænseoverskridende, så træder du ud i din læringszone, og hvis du tænker, shit mand, det der, det er bare for meget, så træder du helt ud i din panikzone. Så for at placere dig, hvis du skulle danse helt alene foran din klasse. Og der er mange, der er kommet ud til mig i panikzonen nu her. Nej, men vil det være for meget for dig? Ja, hvorfor? Fordi det er akavet. Ja. Fra dag 1 er det vigtigt at få opbygget en fællesskabsfølelse og en følelse af, at man hører til iblandt de andre, så man tør udvikle sig, og man tør at træde ud i sin læringszone og prøve noget, man måske ikke er så vant til eller ikke er så glad ved. Vi er ligesom sammen om noget, fordi jeg vil ikke kalde os dumme, men vi har nogle problemer med nogle forskellige ting.
Og det her med, at vi ikke er alene om det. At vi er her sammen med nogle andre, som også har de forskellige problemer. I dag er motivation særlig vigtigt, fordi vi arbejder ud fra en læringsforståelse, som i høj grad har fokus på elevernes involvering og aktive arbejde med stoffet. Og der spiller motivation en central rolle. Samtidig ser vi også, at motivation er en forandring i uddannelsessystemet bredt set. Kan man tale om en bevægelse fra en læringsorienteret kultur mod en mere præstationsorienteret kultur. Og det skaber problemer for en gruppe unge, som kommer i klemme. Fordi du laver jo dobbelt. Du halverer den jo bare. Yes, lige præcis. Men kan vi så ikke bare gøre det, at vi dividerer det der med 2? Det kan I sagtens gøre. Det er fedt. Beyond. For mig er en af de ting, som de her piger her, de lukrerer på, det er at få plads. At få plads til at prøve. Og få de her sådan små succesoplevelser. Så er der sådan en grobund for, at vi kan arbejde videre, at de kan bygge videre. Og det bliver bare selvforstærkende. Og det er jo noget af det, jeg synes, vi ser her, at ikke langsomt, faktisk ret hurtigt på de her dage, så flytter de sig. Og de får sådan en større tro på sig selv. 3, 2, 1, fyr nej! Husk at råbe høj! Hvorhen går du ikke? Trækant, det der her, der er trækant! Hvad er det der? Det er et parallelogram. Ja, hvad er det? En rekord. Jeg er slet ikke generet mere, og jeg er sådan meget åben. Jeg har åbnet mig mere op. Alle målene er stort set fyldt ud. Det er de også mandag, det er de også tirsdag, det er de også onsdag. Vi snakkede om i går, at det her, det må betyde, at der er nogen, der har flyttet sig. Der er nogen, der rent faktisk har lært noget her. Gevaldigt, faktisk. Og det er jo ikke bare 1 eller 2 mål. Hvad er vi oppe på? 15 eller sådan. Det er 15 nye ting, vi faktisk har lært her. Wow. Giv en stor hånd til alle sammen. Ja! Kom op og søg på. Jeg er blevet rigtig god til matematik. Det kan jeg godt sige. Omkreds. Ja, det gjorde vi det. Jeg fik øvet meget matematik, jeg er blevet bedre til det. Og jeg kan vise, at jeg kan godt finde ud af, at der er fejl i matematik, og det er okay. Der skal fejl til, før man kan lære noget nyt. Helt kort er vi i vores forskning kommet frem til, at der er 5 motivationsorienteringer i spil i udskolingen, og som man med fordel kan arbejde med. Det er præstationsmotivation, vidensmotivation, mestringsmotivation, relationsmotivation og involveringsmotivation. Og den overordnede pointe er, at hvis man har flere af de her elementer i spil, eller motivationsorienteringer i spil på samme tid, så har man bedre mulighed for at ramme en stor gruppe af elever i klassen og skabe et motiverende læringsmiljø. Jeg havde et mål om, at jeg ville blive bedre til ligninger, og det her med at reducere, det der med bogstaver og sådan noget. Og først så tænkte jeg sådan, okay, det kan jeg slet ikke finde ud af. Og så prøvede jeg, og så tænkte jeg, det kan jeg jo sagtens. Og nu har jeg lært det, og det kører bare. Vores påstand er, at det kan lade sig gøre at ændre motivation ved at ændre på læringsmiljøet. Man kan skabe motiverende læringsmiljøer, og det gør man i høj grad ved at have flere motivationsorienteringer i spil på samme tid.